Denne meditation er til dig, der har brug for en pause. For at få ro på kroppen og tankerne. Så sæt dig godt til rette. Eller lig dig ned. Sørg for, at der er ro omkring dig. Træk vejret ind gennem næsen og ud gennem munden. Gør det lige et par gange. Og langsomt bare trække vejret ind gennem næsen og ud gennem munden. Og igen. Lad kroppen finde sit naturlige åndedrag. Og bare læg mærke til det. Læg mærke til, hvordan en indånding får kroppen til at løfte sig. Og hvordan en udånding får kroppen til at sænke sig. Læg mærke til, når du trækker vejret ind gennem næsen. Det er som om, at luften er en lille smule køligere. Hvis du udånder gennem næsen, så er det som om, at luften bliver lidt varmere. Prøv at lægge mærke til det en gang til. Så trækker vejret ind gennem næsen, lidt kølig. Og når du udånder gennem næsen, er luften lidt varmere. Måske fornemmer du også bare, hvordan din mave den løfter og sænker sig. Og så prøver du at føre din opmærksomhed op til dit ansigt. Og begynder at afspænde dit ansigt. Lad øjnene falde sådan lidt dybere ind i hovedet. Giv slip i din pande. Det er som om, at panden den fik lov at bare være helt blød og afspændt. Kinderne. Giv slip i kinderne. Giv slip i kæberne. Som om inde i munden, at du kunne skabe bare en lille smule afstand mellem tænderne, så kæben kunne få lov at afspænde. Lad læberne være afspændte. Som om indersiden af ansigtet og ydersiden af ansigtet fik lov at slappe helt af nu. Giv også slip i hovedbunden. Om du kunne afspænde din hovedbund. Om du kunne mærke, at bagsiden af hovedet bliver lidt tungere. Og lad fornemmelsen begynde at sprede sig til hele din krop. Sådan mærk efter, er der nogle steder, at du sådan lidt ubevidst kommer til at spænde op. Lad skuldrene være afspændte og tunge. Halsen og nakken. Og som om at dine arme kan slip. Hænderne og fingrene bare giver slip. Og din ryg
Din ryg er støttet. Støttet og tryg. Og hele fronten, brystkassen og maven får lov at være helt blid og blød. Og du bare mærker vejrtrækningen i din mave. I din bløde, blide mave. Mærk hofterne, ballerne. Og også afspænd her. Som om du bliver grounded i det her område. Du bliver tungere og tungere. Begynd at mærke dine ben. Forsiden af lårene og bagsiden af lårene. Og giv slip. Lad knæene bare hvile. Vær afspændte. Og det samme med skinneben og læge. Og hele vejen ned til dine fødder. Du giver helt slip. Ankler og fødder. Se om du kunne fornemme kroppen som en helhed. Fornemme, at kroppen ligesom synker lidt dybere ned. Mærk, at lige nu, der skal du ikke noget. Du skal bare sidde eller ligge her og bare give slip. Afspænde din krop. Trygt læne dig ind. Denne her pause. Du ikke skal fikse noget. Du skal ikke gøre noget. Tid, hvor du lige tjekker ind. Din krop. Afspænder. Og det kan være, at der er mange tanker inde i dig. Og det gør ikke noget. Måske kunne du sende et budskab til tankerne om, at det er okay, at de er der. Men at du adskiller dig lidt fra dem. Og bare mærker din vejrtrækning. Vi er tænkende væsener, så vores hjerne vil hele tiden producere tanker. Og vi kan gennem øvelse opnå det at kunne adskille os fra tankerne. Du kan blive en observatør af dine tanker. Det betyder også, at du ikke er dine tanker, men du er et tænkende væsen. Du er et menneske, der er udstyret med en hjerne, der kan tænke tanker. Så lige nu er du observatøren, som måske kan lade tankerne passere som skyer på himlen. Og bare lad dem flyde. Og så føre fokus tilbage til din fysiske krop. Og mærk igen en indånding gennem næsen.
Og udånd gennem munden. Bare gør det nogle gange. Du kan også vælge bare at mærke, sanse vejrtrækning ind og ud gennem din næse. Gør det, der er nemmest for dig. Mærk udvidelsen i indåndingen og sammentrækning på udåndingen. Kroppen udvider sig på en indånding, og den laver en lille sammentrækning på en udånding. Bare mærk det. Fornem det. Og lad din krop afspænde. Slippe. Mærk underlaget. Mærk det, din krop hviler på. Mærk det som en støtte. Stille og roligt fører du opmærksomheden tilbage til nuet. Du skal langsomt indstille dig på at komme tilbage. Og husk, at du kan altid tage denne lille meditation igen som en lille pause i løbet af din dag. Du kan begynde at bevæge fingrene og fødderne lidt. Måske strække dig en lille smule. Og kom tilbage til nuet. Tak fordi du lyttede med.